Boom. Fix your broken tits. Hvis de kan være i stykker. Så døde han. Men vi har ikke afgjort, hvorfor en den bedste er endnu, jo. Jeg siger, det har vi ikke afgjort. Fordi han vidste, at den var fjulstrung, den bil her, mand. Du var fucking sygt. Og så den var syg. Men nu laver vi kongens efterfølger ved mig. Og egentlig så vandt du ikke sidste runde, fordi at du kørte, jeg kørte en helt anden vej end dig. For helvede! Fucking lortebatteri! Får du der nogle nye i? Jeg har sgu ikke nogen nye. De er alle sammen, de er fandme væk. Øjeblik. Nu bliver jeg... hader det fucking lort her, mand. Jeg hader batterier, det er den værste opfindelse nogensinde. Bare sådan en lille vindmøl på, som du sætter puste til. Og så laver det strøm. Ja. Eller jeg er fandme glad for, at jeg ønskede mig sådan en ting til jul, som du ved godt... Den du bare stik, du sender i Xbox. Men efterhånden, så bliver den også slidt. Og så på et tidspunkt, så skal du næsten sidde med kablen hele tiden. Hvad snakker du om? Ja, batteriet det bliver slidt jo. Så holder du ikke strømspil langt til mig. Åh, ja, det tager langt. Ja, men det kan ske. På det tidspunkt der har du nok allerede skiftet til Xbox One, ja. Ja. Det bliver endnu det her på grund af så. Hvorfor? Steffen, hvor fuck er du hen? En modshop. Nå, du bare kørte det hen imens jeg lå og trillede rundt uden joystick eller hvad? Ja. You little bastard. Espen, jeg har jo heller ikke transmission i, jo. Så må du installere det, jo. Giver det en stor forskel? Det gør vel bare, at, eller han skifter gear meget hurtigere. Det vil sige, at der er en mindre chance for, at du kommer til at stå i eller gå i stå på vej op ad en bak. Ups, nu kommer jeg til at købe den. Ah, pisse svar. Det er, hvor mange penge jeg har tilbage nu. Du har... $48. 1198. Hold da ikke gift. Ja. Din er sgu da bedre end Esmos. Ja, det gør. Wow! Vil du se noget sejt, Esmos? Det kan din bil ikke, det her. Wow! Og det er mere pludselig. Og så bare gør sådan noget. Altså, jeg har valgt rundt på hovedet, eller hvad? Nå. Du skal lægge forrest, Esmos. Prøv lige, der lavede sig en frostmaskine. Ja, altså ikke lille, prøv at gøre på siden af mig. Ja, bilen. Ja. Jo. Min er meget større og meget mere brutal. Hvorfor har den der? Du ligner bare en helbillig lige nu, Esben. Jeg ligner en eller anden, som bare har penge. Du ligner bare en helbillig, der har penge. Nej. Jo. Du ligner en helbillig, der har penge. Ja, kan du komme op på det bjerg der? Jo. Esben, skal vi ikke bestige Mount Chilab? Jo. Bare følge efter mig. Wow, du skal ikke tage de sygeste veje, for jeg kan ikke følge med. Selvom min er bedre end en. Okay, prøv Stefan, den er vejen. Jeg skal købe en sten her. Du kan sgu ikke købe en sten. Det er også en joke, jo. Kom den her vej, jeg kørte af for den rappel der. Okay, Øjeblik. Ja, jeg skal sige godnat for min lillebror, ja. Ja, men så siger det ikke godnat for mig, jeg ved da. Nå. Årh. Du må ikke give mig camper, mand. Lige over, Simon! Så siger godnat igen. Okay, bare følg efter mig, Stefan. Du bruger ikke mit dæk om bagved. Du bruger ikke mit dæk om foran. Altså, mit det lidt, der hænger bagved. Hæ? Okay, du bare følg efter mig. Vi kommer, vi skal lige køre. Nej! Vi kører lige lidt offroad, før vi kører trail. Se, hvad jeg kaster, Esben. Okay, bremser. Åh,
Holy shit, hvad fanden var det, jeg kørte over? Er det med? Hvad fuck er det, der står? Fuck. Jeg er ikke bak mere. Er du sikker på, at vi kan køre igennem det der? Årh! Lad os prøve, at der er en gemt sten lige der. Er du sikker på, at vi kan køre igennem det her? Jamen, vi skal bare lidt mere tid løbe, tror jeg. Mm. Kom du over? Ja. Okay. Ja. Skal op på den anden side. Vil du tage første forsøg, eller skal jeg gøre det? Det gør du. Det går ikke der. Det går ikke. Skal ikke, når du bremser halvvejs. Gør du det? Uh-huh. Kan du ikke køre hen og køre ind i en bil? Jeg kommer altid til at sidde fast, jo. Nu er min personal vehicle gået i stykker. Helt til Mors. Kan man også flyvepladsen, så kører jeg ned efter den. Nej! Oh fuck. Nu skal begge to derned. Lær det, Esben. Lort, man. Tips for at flyve. I am an LAPD, give me your vehicle right now. Oh, thank you very much. That's that waypoint. Fuck, du er tæt på, at jeg nåede det, om han. Jeg tror, det nummer, jeg ringte til mest i det spil her, det er fandme Mors. Ja, det er fandme over mig, der. Åh, det var fandme lige for, at jeg gav penge til det. Jeg har 136 dollars tilbage. Og ved du bare, dø. Ja, så der kun er nogen, der kun skal betale 87 dollars, for sig. Bring den, Esben. Wow. Fuck, den er awesome, den bil her, ja. Den er meget god, ja. Den er fin. Nej.